Olie af mig selv, 2015. Larry kunne mærke, hvordan følelserne for laksen forsvandt i takt med de 10 første skridt bort fra vridsløse lille statsfængsel. Han ønskede brændende, at han kunne kontrollere sit indre øre. Han forsøgte endnu at synge noget helt andet, men Egon Olsen-melodien fyldte hans hoved ustoppeligt som en mental lydtsunami. Han havde aldrig brudt sig om Egon Olsen-melodien. Dens intetsigende lethed skreg hånligt ud over de kriminelle, som efter hans mening blot var almindelige mennesker, der ikke kunne holde trit med samfundets stramme og koldt administrerede hamsterhjul. Den tampende jazz tvang ham i takt, og han fyldtes af et ønske om at bryde ud og bryde af. Præcis som når han mødte livgarden for fuld musik, og bestemt ikke havde lyst til at gå i takt, også selvom basunsåben, hvert nossekrympende trommeslag, hvert hysterisk marsfløjtepift, hvert eneste fucking bjørneskinshuehår gjorde det umuligt. Der stod heldigvis ikke to idioter ved en udrangeret Chevrolet og vinkede med hurraflag for enden af Egon Olsens allé. Ingen ventede på Larry. Han var alene med sit forsøg på at slukke for sit indre øre. Kun lytte til stilheden, lyden af frihed og ikke viking jazz. S-toget havde heldigvis aldrig medvirket i en Egon Olsen-film, og Albert Slund led forbi vinduet uden akkompagnement af skraldespandsmusik. Han kunne falde i søvn uden videre, som en hund. Han havde læst, at hunde var væk i det øjeblik, de lukkede øjnene. Han vågnede, da S-toget stoppede på hovedbanegården. Hjertensrydsgade. Han så på døren og var i tvivl om, hans navn nogensinde havde stået på dørskiltet. Eller det blot var et sindbillede fra mørket i fængselscellen. I drømmen, hvor han bankede på lige over navneskiltet, Iben og Larry. Og hun åbnede, og hun græd af glæde og havde kaffe og væleskringle. Og de sad og så på hinanden, for ord kunne ikke beskrive gensynet. Og hun knappede op for sine babser og så inderligt på ham. Og hun sad pludselig oven på ham, nøgen, og så på alle fire, mens ballerne bevægede sig under ham. Og hun så på ham over skulderen og hviskede hans navn. Men der stod ikke Iben og Larry på døren. Og han trykkede på dørklokken i stedet for at banke på. Den lød som et træt stykke pap på et cykelhjul. Larry hørte det tydeligt, også tredje og fjerde gang han ringede på. Hun åbnede ikke. Der skete ingenting. Så Larry trykkede atter på dørklokken. Hvad ved du? Vinduet på første sal stod på klem, og hun så ned på ham gennem sprækken med et ansigt, han ikke kunne genkende. Hej, Iben. Hun overvejede, om hun orkede at svare. Hvad ved du, kom det så. Jeg har afsonet. Jeg er lige blevet lukket ud, eller frigivet, eller det. Og hvad så? Så tænkte jeg, om du gav en kop kaffe. Hvad fanden tror du selv, din idiot? Han var blevet kaldt hvad som helst i spillet, men aldrig idiot, og havde ikke ventet at høre det fra hende. Jeg regnede med, at du ville give en kop kaffe eller te. Kan du ikke bare skride din vej, Larry? Skride? Ja, skrid for helvede. Jamen, Iben, er vi ikke kærester? Hun rystede på hovedet, selvsikker og iskold. Sig mig, hvor lang tid er det, du har siddet inde? 47 måneder og 15 dage, Iben. Og hvor mange gange har jeg skrevet til dig eller besøgt dig på de 47 måneder og 15 dage? Larry krympede sig. Det ved jeg ikke, mange gange eller to gange vel. Han vidste, han tog fejl. Nej, Larry, but wrong answer. Jeg har ikke besøgt dig 10 gange, 3 gange, 2 gange, ikke en eneste gang, Larry. Jeg har ikke besøgt dig en eneste fucking gang. Er du sikker? Ja, jeg er, Larry. Jeg er 100% sikker, for du siger mig ikke en skid, og jeg orker dig ikke, mand. Okay. Han så ud, som han forstod. Okay. Ja, jeg er sgu egentlig også færdig med dig. Jeg håbede bare på en kop kaffe og et slag fise. Fise? Hvorfor sagde du ikke bare det med det samme?
Nej, jeg ved ikke. Jeg synes ikke. Har du penge? Ja, for helvede, Iben. Jeg er jo lige kommet ud. Hun var hurtigt nede og lukkede ham ind i entréen. Blowjob 600, forneden 1200, røven 22. Hvad får jeg for 3000? Du får hele kongeriget. Larry så tilfreds på hende og nikkede op ad trappen. Nå, skal vi så gå op? Nej, det foregår her. Her i entréen. Ja, jeg vil ikke have dig indenfor, Larry. Du skal ikke tage det personligt. Du ved, det er noget med følelser. Det kan jeg godt se. Jeg er jo også følsom. Han tog hende på babserne. Hun sad pludselig nøgen oven på ham, og så på hans ansigt og på alle fire, mens ballerne bevægede sig under ham, og hun så på ham over skulderen og hviskede hans navn. 20 minutter efter stod Larry Adder i hjertens frydsgade og konstaterede sit eget velbefindende. Han sprøjtede ind, han nåede til røven, men havde alligevel stukket hende 3000, sådan var han bare. Han fik heller ikke kaffe. Fisse er godt, tænkte han. En duft sad stadig i næsebordene, og han kunne lugte hende på hænderne, da han trak kuverten op af inderlommen og læste afsenderadressen. Brandt, Brandt og Andersen, Store Kongensgade 82. Dejligt tæt på, sagde han til duften, og gik lykkeligt gennem Nyboder.